Vi ser nu på den anden af de fire forskellige validiteter. Den interne validitet, altså om de metodiske forudsætninger for at tro på det resultat, vi har fået, er til stede. Vi kan beskrive det her, at vi har i den første har vi set på den statistiske validitet, altså er det en tilfældighed eller ikke, at vi har fået resultatet. Her ser vi på den anden faktor, skyldes den for stor risiko for bias i det studie, vi laver, eller er biasen så lille, så vi tror på, at resultatet ikke er betinget af en fejl, men rent faktisk er betinget af, at der er en forskel på kontrolgruppen og på den gruppe, der får behandlingen. Så det vi typisk gør, det er altså, vi konkluderer ud fra en effekt til en virkning ved at udelukke nogle andre faktorer, sådan som vi allerede har nævnt før, at hvis vi nu har udelukket tilfældigheden, så er det den statistiske. Hvis vi kan udelukke risiko for bias, så har vi udelukket to andre grunde til, at man kan se en effekt i en undersøgelse, og derfor så siger vi, okay, behandlingen virker, fordi det er ikke tilfældigt, og det er ikke, fordi det er behæftet med en stor risiko for bias. Her er den interne validitet, det er den, som kigger på risikoen for bias. Måske ville det være meget passende at lige give en kort introduktion til, hvad er det egentlig, vi mener med begrebet bias. Denne her figur her prøver ligesom at illustrere, at i den ene cirkel med alle krydserne i, der har du virkeligheden eller verden, som den nu åbenbarer sig for os, og så står vi og betragter den og laver os nogle generelle hypoteser om alle de her enkeltbegivenheder, der sker. Vi laver nogle teorier, vi generaliserer ud fra alle mulige enkeltbegivenheder, og det kalder man filosofisk for den induktive proces, altså en induktion fra de enkelte begivenheder til en mere generel teori om, hvordan tingene hænger sammen med hypotese, en teori osv. Når vi så har skabt den her hypotese, den her teori, så deducerer vi fra den her hypotesen frem til en eller anden forventning, expectation eller opfattelse af, hvad er det egentlig, der sker her. Man kan sige, at vi kommer med en forudsigelse om, hvad vi tror, der sker. Og så kan man gå ud i virkeligheden, og så kan man jo, som her, der peger på her, så kan man måle eller registrere eller observere, hvordan er det rent faktisk. Er det sådan, at den forventning, vi havde på basis af hypotesen eller teorien, kan vi få den verificeret, altså bekræftet, eller har vi falsificeret vores hypotese, altså har vi afkræftet hypotesen? Den her måde at tænke på er jo i virkeligheden den måde, vi som mennesker hele tiden forholder os til vores omverden. Det, der er karakteristisk ved en videnskabelig tilgang, det er, at man forsøger på alle tænkelige måder at blive bevidst om alle de steder, hvor man kan foretage en fejl i processen. En fejl, når man observerer de enkelte begivenheder. I fejl, når man laver en induktionsproces. I fejl, når man skaber sine hypoteser. Fejl, når man deducerer sig frem til en forventning om et eller andet. Og fejl, når man laver målingerne. Eller fejl, når man slutter fra målingresultaterne. Og så til, om man skal bekræfte eller afkræfte den hypotese. Altså falsificere eller verificere hypotesen. Og den der forfinelse, og den der opmærksomhed og den der konstante søgen efter at blive bevidst om alle de her fejl, det er forskellen på almindelig hverdagstænkning og så videnskabelig tænkning. Så det der er formålet med en risk of bias vurdering, det er at vurdere om dem, der har lavet det her studie, nu har taget hensyn til alle de her tænkelige bias. Der er nogle forhold, man skal være opmærksom på i den proces. Når man sidder med en artikel, man skal forsøge at forholde sig kritisk til, så skal man være klar over, at der er forskel på kvaliteten af selve studiet, og så den kvalitet af den rapportering af studiet. Altså artiklen, man sidder med, eller flere artikler om det samme. Når man skal vurdere og have de her sådan, bias, så vil man ofte blive anbefalet, hvilket jeg også meget varmt vil anbefale, at man bruger checklister til at vurdere det. Og der vil anbefalingen være, at man altid bruger det, der hedder domænebaserede checklister. Ikke nogen skalaer eller nogen totalscore på alle de forskellige bias, men
hver bias for sig. Og så er det, lyder det måske lidt mærkeligt, fordi man ville jo nok tænke, at sådan en checkliste ville jo være smart, hvis man havde undersøgt troværdigheden eller gyldigheden af sådan en checkliste, men det er faktisk ikke meningsfuldt at validere det, fordi det ikke er ensartet situationer, man står i. Sådan en vurdering af risk of bias bør ligesom i andre sammenhænge gøres af to uafhængige bedømmere, som diskuterer og kommer frem til konsensus, når de uafhængige har set artiklen igennem. Og så endelig, selvom man synes, det måtte være helt oplagt at spørge, hvad var det egentlig, de gjorde, hvis de nu har for eksempel ikke rapporteret, hvordan de har randomiseret eller om de har blindet, så er det faktisk ikke en god idé at kontakte forfatterne, fordi det giver ikke det svar, som man måske egentlig havde ønsket at få. Så hvis vi kigger lidt på studie- og rapportkvaliteten, så er det faktisk muligt at have et godt studie, der er rapporteret dårligt. Ligeså vel som det er muligt at have et meget dårligt studie, der er rapporteret excellent, virkelig godt. Og derfor så er det, der er vigtigt her, det er, at når man vurderer risk of bias, så vurderer man studiet og ikke rapporteringen. Kan der være alle mulige grund til at forholde sig til rapporteringen, hvis man nu for eksempel er en fagfælle, der skal vurdere et manuskript, som eventuelt skal publiceres, så er det en god idé både at forholde sig til studiets kvalitet, men i lige så høj grad at forholde sig til, om den rapportering er i orden. Men når rapporteringen er sket, og man skal forholde sig til risk of bias, så bør man udelukkende fokusere på studiets kvalitet. Der er en lang række af checklister, der igennem de sidste 25-30 år er blevet brugt til at vurdere risk of bias i de her randomiserede undersøgelser, og der er efterhånden også udviklet checklister til mange andre typer af videnskabelige undersøgelser. Hvis man ser på det, der hedder scales eller skalaer, der scores for hvert eneste spørgsmål, der er, og så laver man en samlet sum, eller man laver bare det, man kunne kalde en checklist, som er en række spørgsmål, og det, der er problemet her, er, at man tit blander både reporting bias og study bias, altså man ikke skelner mellem, hvornår at studiet faktisk er godt, men rapporteringen er dårlig og ikke er tilfældet. Så den, vi anbefaler, det er en domænebaseret evaluering, det vil sige, at der er en række domæner, som evalueres separat, og man laver ikke nogen fælles sumscore for det, men man forholder sig til, hvis der er en meget høj risiko på basis af enkelte domæner, så må man sige her, er der en høj risiko ved studiet. Der er en række undersøgelser, som for eksempel har kigget på det, at det her med sumscore, fordi på 90-årene var det faktisk rigtig mange, der gerne ville, og der er også en meget god mening med at lave en sumscore, sådan fordi at man kan ligesom få et samlet udtryk for, om det her var et godt studie, eller det var et dårligt studie. Men det viser sig faktisk, at alt afhængig af spørgsmålet, konteksten, typen af patienterne, typen af effektmål, så varierer betydningen af de enkelte items i den her score så meget, så man ikke kan begynde at lave en generel bedømmelse, samlet bedømmelse, fordi den bliver ofte misforstået og ofte forkert. Det er en af grundene til, at en meget brugt scoring, som hedder Jardat-scoringen, faktisk ikke bliver brugt mere. Dels fordi den har den her sumscore, og dels fordi den har et mix af det her med rapporteringsbias og studiebias, og så mangler den det her begreb med allocation concealment, altså det vil sige, er patienten og den forsker, som spørger patienten om at ville deltage i undersøgelsen, ved de, om patienten er randomiseret til den ene gruppe eller til den anden gruppe. Hvis de ikke ved det, så er allocation, altså fordelingen, den er concealed, det vil sige, den er skjult. Man kunne også synes, det ville være meningsfuldt med en checkliste, at den skulle være valideret, men det afhænger igen meget af, hvem er det og hvad er konteksten, fordi der er meget forskellige behov og mange forskellige situationer, hvor man bruger sådan en checkliste. Og der kan være behov for, at man
i en sammenhæng, hvor man for eksempel i et systematic review vil vurdere en række artikler, så vil man lægge meget mere vægt på blinding, end man vil måske i en anden sammenhæng. Og derfor så kan man ikke sådan umiddelbart sige, at den her er en valid eller ikke er en valid checkliste. Når man laver den her vurdering af studierne i forhold til deres risk of bias, så er det på den ene side vanskeligt at lave en blinding i forhold til, hvilke studier der er tale om, altså forfatternavnene, hvilke tidsskrifter de kommer fra osv. For det første vil det vil typisk være, at dem, der laver et systematic review og laver den her bedømmelse, de vil ofte kende de allerfleste, eller i hvert fald mange af studierne i forvejen. Det tager lang tid at forberede det, og der er faktisk to studier, som viser, at det ikke gør nogen forskel, om man er blindet eller ej. Det, der derimod er vigtigt, og som ikke så har så meget med blinding at gøre, men mere har at gøre med, om man nu husker at være opmærksom på alle tingene, det er, at det altid er to uafhængige bedømmere, som laver det hver deres vurdering af den samme artikel, og derefter diskuterer sig frem til en konsensus om, hvad deres tolkning vil være af den her artikel. Jeg nævnte lige kort, at det ikke var nogen god idé at skrive en e-mail eller en e-post til de her forfattere af de artikler, man vil inkludere. For det første så viser det sig, at der er få, der svarer, og de, som svarer, de vil ofte svare lidt for positivt i forhold til den metode, de selv har brugt. Så man vil faktisk være lige så dårligt stillet ved at få deres svar, som ved ikke at få deres svar. Fordi ingen af delene giver det faktisk sande eller reelle billede af, hvordan det ser ud. Når man skal lave den her risk of bias, så skal den som alt andet i forbindelse med et systematic review, så skal det være planlagt på forhånd. Inden du kender resultatet af risk of bias-analysen, så bør du jo have valgt, hvilken checkliste. Du bør have bekendtgjort, hvad det er for en, du bruger, og det er en af grundene til, at det er en god idé at bruge en checkliste, som allerede er publiceret, eller i det mindste er offentligt kendt og ofte anvendt. Man bør evaluere alle studierne på samme måde. Det er der, det systematiske igen er vigtigt. Og det bør være helt tydeligt, altså der skal være en transparens, fordi det bør være tydeligt, hvem, hvornår og hvordan denne her risk of bias er blevet foretaget. Det er noget af det centrale i alt omkring det systematiske review. Det er derfor, det hedder systematisk, og det er jo særlig vigtigt her, hvor man skal have en troværdig risk of bias og ikke bare har vurderet en kollegas studie, fordi man ikke kan lide studiet på en bestemt måde. Det må være helt åbent, transparent og den samme måde, man vurderer alle på. Der er selvfølgelig også en række trusler imod den interne validitet. Der kan være forskel på udvælgelsen af deltagere, altså det selektionsbias. Der kan være samtidig faktorer med interventionen, så når man tror, at alt andet er lige mellem kontrolgruppen og interventionsgruppen, undtagen intervention, men det er det faktisk ikke. Man er ikke bevidst om, at der faktisk samtidig med den her indsats rent faktisk også er andre faktorer, som kan have indflydelse på den måling, man foretager, når man vurderer baseline og når man vurderer effekten bagefter. Der er en naturlig modning og ændring over tid af de ting, man måler, de ting, der sker, også de ting, de forudsætninger, der er hos de personer, der deltager. Der er denne her faktor, statistiske faktor, at man har observeret det, man kalder regression towards the mean, at man har observeret, at hvis man måler på en eller anden forsøgsperson, der er med i studiet, så opdager man, hov, der er en her, der har et meget højt blodtryk, eller en, der har et meget lavt blodtryk. Næste gang man måler for eksempel blodtrykket hos den her patient, så vil det ofte gå mere imod den typiske blodtryksmåling for den type af personer, som der er tale om, eller den patientgruppe, eller den aldersgruppe, der er tale om her. En anden faktor kan være det her med attrition bias,
altså at der er et stort frafald, for eksempel i den ene gruppe, og derfor så kan man ikke være sikker på, at det resultat, man har fået, rent faktisk er troværdigt. Man kunne meget enkelt illustrere det på den måde, at hvis nu behandlingsgruppen, at der er, lad os sige, der er 30 personer med i behandlingsgruppen og 30 i kontrolgruppen. Hvis så de 20 i behandlingsgruppen går hen og dør af behandlingen, og man kun laver en opgørelse på de 10, der overlevede og fik det rigtig godt, i forhold til en kontrolgruppe, som er uændret, så vil det se ud som om, at behandlingen er rigtig god, men i virkeligheden så er den katastrofal og både farlig og bestemt ikke en behandling, man bør anbefale. Hvorfor at der bør gøres rede for patienterne i alle faser af et studie, og alle de personer, der er blevet inviteret ind og deltage i undersøgelsen, skal der gøres rede for, helt til undersøgelsen er færdig. Man kan jo også forestille sig, at selve det at måle effekten, selve det at deltage i målingen, kan påvirke resultatet. Man kan også forestille sig, at det, man måler, ændrer sig over tid, uafhængig af interventionen. Man kan forestille sig, at kun de signifikante effektmål rapporteres. Det er derfor, at man forlanger i dag, at man for at få publiceret et randomiseret klinisk undersøgelse, så skal det være registreret i en database, sådan at man kan gå tilbage til databasen og se, at det rent faktisk var de her effektmål, de havde tænkt sig at måle. Det havde de planlagt, og de faktisk også har rapporteret alle de effektmål, de har valgt. Og endelig, blinding kan faktisk være en alvorlig faktor, som kan have stor indflydelse på effekten af den effekt, man måler.